Hej Max, jeg har nogle spørgsmål til dig. Ja, Hvad synes du om, at mange unger tager et sabbatår? jeg synes, det er da helt fint, for man lige kan få en afklaring med, hvad man har lyst til at beskæftige sig med i mange år frem i tiden. Nu har politikerne jo sat pensionsalderen op til 70 år, så ja, det er et vigtigt valg, og jeg synes også, der er den mulighed for, at os, der er kommet i den modne alder, også har mulighed for det. Jeg tog jo et sabbatår. Jeg tog det af 2 omgange. Der var jeg 42 og 43, og så mundede det ud i, at jeg fik en kontoruddannelse, da jeg var 46 år. Okay. Hvad laver du den sabbatår? I den første del af det var fra 2010 og så ind til 2012. Der tog jeg HF enkeltfag på VUC i Svendborg og VUC i Fyn i Odense. Og der havde jeg så nogle fag oppe og gik til eksamen. Og året efter, der var det HG Turbo på Svendborg Erhvervsskole, eller den gamle handelsskole. Hvor det var, at jeg så lærte kontor, jeg havde salg og service, jeg havde eventforberedelse, vi havde en god blanding af det hele. IT, sprog, tysk, engelsk og IT, ja.